prøvet den før, eller hvad? Har du ikke det? Jeg tror, du har sådan en pude om i siden, om du lige kan tage op. Den her? Ja, og sæt på, så du lige kan komme til at kigge lidt højere op over. Så, der er sådan en håndtag, der er der, den kan du lige løfte ind, så flytter vi dig lige en lille smule fremad. Sådan der. Så se, så har du to knapper derovre på. Dem holder du begge to ned af på samme tid. Så kan du se, så begynder den her at flytte sig. Den skal passe ud for den gule. Slipper. Når du trykker på den knap, der du trykker nedad, så trykker du her på haleroret. Det vil sige, hvis vi nu fløj op i luften, og du trykker nedad på knappen, så flyver vi opad. Så tager du knappen og trykker opad, så trykker du opad, så flyver vi opad. Og det samme, når det er sådan, vi skal flyve opad, så trækker vi bagud, så flyver vi opad, og så flyver vi opad. Så er det næste, vi skal have sat. Det er det håndtag herovre, det her slats og flaps. Og slats det her på forkant af vingerne, der gør vingen mere krum her foran, og så har du flaps på bagkant, der gør vingen bredere og mere krum, så luften den skal en længere vej henover, og så får vi mere løft på flyvemaskinen, og den skal ned, det vil sige, det står der er flaps 15, så den der, den skal flyves ned 15, så den er ligesom låst, så for at låse den op, så løfter du, og så kan du flytte med til næste trin. Så du prøver bare at flytte den ned i 15. Du tager bare ved, og så løfter du i siden, men når den går fri, så slipper du bare i siden, og så trækker du bare bagud. Bare slip i siden, lidt tilbage igen. Ja, det er en lille tand op. Ja, så slipper du. Og så ser vi, og den er gået ud i 15. Det tager tilbagemelding fra vingerne af, at den også er i, at de også er kommet ud på plads. Så tager jeg på den her take-off. Prøv at se. Samme instrumenter har du derovre, som jeg har her. Den første, vi har her, det var hvor hurtigt, vi flyver. Eller hvor hurtigt, vi er på banen. Kører ned ad banen. Og den her, det er vores højdemåler. Den her, den fortæller, om vi flyver opad, eller vi flyver nedad. Og så den her, den fortæller, hvor retten vi flyver i. Den her, det er sådan, det, man kalder en kunstig. Og sådan, det vil sige, det blå, det er ligesom himlen, det brune, det er ligesom jorden. Så nu flyver i en sky, og så kan du se, om du flyver opad, eller flyver nedad. Nu tager jeg vores hastighedsmåler der, så ser vi har nogle gule eller nogle hvide indikeringer her. Så ser den første der, det er noget som vi kalder V1. Kan se, hvis du når den hastighed der, så er banen ikke langt nok, og man har så meget fart på. Så næsten lige meget hvilken fejl er på flyvemaskinen, så bremser man ikke, så fortsætter man simpelthen. Eksempel hvis der nu går brand i den ene motor, så fortsætter man simpelthen selv. Og her, fordi det er meget mere farligt at prøve at stoppe fly af den hastighed på den korte bane, end der er fortsat. Så når den næsten her vi rotate, så har man så meget fart på, så kan man begynde at flyve, så trækker man simpelthen den her tilbage, lidt roligt, til den hen, så du kan se, at den flyver op i himlen, så lige cirka omkring 10 stykker. Og så næste igen, det er faktisk, hvis der er sådan en af motoren, som går ud, mens vi er på vej ved at starte. Og den, når vi har nået den hastighed der, så gør det ikke noget motoren, men en af motoren går ud, så kan stadigvæk flyve videre. Så se. Det vi har her, det er alle vores motordata. De to øverst, de fortæller, hvor meget tryk motoren den sender bagud. Det er jo trykket, der gør, at vi kan komme fremad. Så for at vi kan starte på den bane her, så kan du se, så ligger sådan en gul markering herovre. Og den skal vi op og ramme med vores gas. Hvis du tager de her to gas og fører lige hen over den hvide der. Lige lidt mere. Så den lige kommer henover. Så skal du se, så skal du ramme omkring de der gule markeringer her. Lidt mere. Ja, det er fint det der. Så skal jeg nok styre retningen og sådan noget ned ad banen. Og så skal jeg bare, men nu skal vi bare have fart på, fordi det er luften over vingerne, der gør, at vi kan flyve. Så vi skal have meget luft hen over vingerne. Og det er deroppe omkring de der 135 knop, det er ikke kilometer, så det er et knop, som vi skal gange cirka med 2. Så når vi så ved ind, den siger, nu kan vi ikke fortryde vores start. Og så siger vi rotate, så trækker du bagud. Træk. Hvordan du holder den der nu? Bare hold den. Nu se, nu begynder du at flyve, nu se, du kommer op i luften. Så slår jeg den anden hjulen op.
så får jeg ikke for meget fart af, så kører du fremad igen, og stille roligt. Sådan der, for så kan du se, at vi stiger så kraftigt, hvor vi begynder at trække en lille smule af vores hest ind på flyet, det må vi ikke. Sådan der, så kan du trække en lille smule mere, så kan du se, at nu fik vi sådan en gul indikering, det her masse bosse. Det vil sige, at vi har lavet brændstof, vi har 2 tons brændstof på, så det går nok. Så kan trække en lille smule op i næsen, så vi kommer til at flyve op igen. Sådan der, ja. Så må du godt trykke på den gule knap. Vi har set, hvad det er for en advarsel, vi har fået. Sådan der. Så hvis der sker noget mere i flyvemaskinen, så får vi en gul advarsel. Du må godt dreje til højre herude over, så du drejer bare. Ja, du drejer bare. Så ser vi, hvis du bliver ved med at dreje, så bliver vi ved med at kringe og kringe og kringe. Så du retter den bare stille over det op igen. Sådan der. Så se, når du har den der, så fortsætter den simpelthen pænt rundt i en bue nu her. Og så den indikeringen her, der fortæller, hvilken retning vi flyver i. Når vi når op til næsten 18 der, så retter du op, så vi flyver lige ud. Det siger horisonten, den skal være sådan helt ude foran os. Retter du ud, så du flyver fuldstændig lige. Og du kan godt prøve at skubbe en lille smule ned her samtidig med. Prøv at skubbe fremad. Så drejer du lidt mere, så du får faktisk det hele til at være fuldstændig lige. Prøv at skubbe en lille smule mere ned her. Fint. Nu kan du prøve at se her, hvis du prøver at lande det næste sted, hvis du begynder at stige, så trykker du opad på knappen. 2 sekunder, bare op af 2 sekunder, begge to. Ja, så slipper du. Og så kan du se, nu begynder man i stedet for at stige, så begynder man at falde lidt ned af igen med næsen. Og så kan du se, nu begynder du at få mere jord herovre end der, og det er simpelthen ikke en lille drej, så nu drejer jeg bare til venstre. Ja. Du flyver faktisk ikke så rigtig pænt lige ud nu. Du ser, du flyver ikke ret meget ned her. Det er så lige en lille smule med hastighed, så det er rigtig godt, det der. Nu kan du se, den her, vi har her, den måler til rart, vi fyrer inde på, lufthavnen, ikke? Så vi kan faktisk se, hvor langt der er til vores lufthavn der. Hvis jeg tager kort her. Det vi har gjort, det er, at vi startede herinde på den her startbane. Så vi fløj herud, og så vil vi dreje det en gang, og så flyver vi. Du ser 180 grader, det er stik syd. Vi flyver ned ad her. Så når vi kommer så langt ud, så nu begynder vi at dreje. Så skal vi egentlig bare have drejet til højre nu her, hele vejen rundt. Og så skal vi have, faktisk nu ser ind, vi flyver den vej, vi vil gerne den vej. Så vi skal faktisk fløje en halv omgang rundt. Og du drejer bare. Se, hvis du, når du begynder at dreje, så begynder vi at spille ned med næsen, så du trækker du en lille smule bagud samtidig med. Du trækker dig for skarpt. Trækker. Sådan der. Du kan også se her vores kunstige horisont, lige så stille kommer vi op ad igen. Du kan se, midten af flyveren, det er din skærm. Så stille og roligt fremad igen nu. Lidt lille smule fremad. Lidt mere fremad. Så prøver du at rette op, så du flyver lige ud. Det er simpelthen bare til venstre. Næsen lidt nedad nu. Så se, lufthavnen den ligger derude. Den ligger her. Men vi skal lige et stykke ud, og så drejer vi ind til lufthavnen. For banen, den skal helt over midt i din skærm, så du begynder at dreje over nu her. Du må godt holde knappen ned i 3 sekunder nu her, så du får næsen lidt smule op på flyet. Så skal du huske rigtig med den her vej. Lidt mere, prøv at trække tilbage. Træk tilbage, tilbage, tilbage. Lidt mere, lidt mere, lidt mere, så du lige får næsen op igen. Lige lidt mere.
dig, så kom den her. Hvor var der den? Det kommer her. Bikki. Sådan der. Ja. Nu ser du, har du banen der lige foran. Så skal vi en lille smule derovre, så ind. Ja. Det vil sige, det hele det skal være lige nu på vej til en skoletag. Ja. Præcis. Sådan der. Det hele bliver helt vildt. Sådan. Så tænker vi lige nærmere os lidt længere hen, så begynder den her flytse, så drejer du til venstre. Tryk ned på knappen lige i 3 sekunder. Så kommer næsen lidt op på flyet. Ja. Og så drejer du nu til venstre. Banen til at ligge lige midt i din skærm der. Nå, vi tager lidt en lille smule mere op. Så sådan der. Og så drejer du til højre nu, for så glider han for dig. Ja. Prøv at trække næsen lige smule til. Så retter du op. Lidt mere til højre. Så prøv at trække næsen lige smule op ad tilbage. Ja. Det ser han, fordi vi ligger lidt lavere nu her. Så kigger du på banen, du skal til venstre. Her. Op med næsen. Så er vi lige trinne lidt smule. Når du kigger på banen, du skal holde op med banen. Prøv at trække næsen lidt op, er vi lidt lavere. Så kommer vi til at få noget ind i alle klar. Lille smule mere til højre. Lille smule mere til højre. Ja, så til venstre nu. Stille og roligt. Små bevægelser nu her. Og så til højre nu. Lidt til venstre igen nu. Op med næsen. Har en lille smule opad. Og så til højre. Sådan der. Og så til venstre. Sådan der, ja. Fint. Så ligger du pænt lige foran banen. Lidt rundt, træk en lille smule op ad næsen, og træk bagud, en lille smule op, så til højre. Lidt til højre, kan du se det? Så begynder banen at glide. Sådan der, lidt til venstre nu. Næsen en lille smule nedad. Det er den næsen. Ja. Sådan der, lidt til højre, lidt til højre, lidt til højre. Ja, op med næsen igen. Op med næsen. Ja. Op med næsen, op med næsen, bagud, bagud, bagud. Ja, stille, så lidt frem igen. Og så til venstre, til højre nu. Lidt til venstre igen, næsen ned. Stille og rundt, og så trækker næsen lidt opad igen. Vi stiller op, opad, opad, opad. Ja, og så holder man bare der. Godt. Sådan, lige midt på banen. Ja. Fik vi heller ikke lagt os på den her gang. Det flot. Kan lige løfte her i den her, og så kan du lige køre.